Sende Michaela Bastemidt her. Træt som jeg ved ikke hvad. Mør i kroppen på hver en celle, hver en muskel. Øm i lænden, i fødderne, i tæerne. Og i hovedet, der har jeg bare sådan, ej, kunne jeg bare sove 100 år. I går var jeg statist inde i Tivoli til en film, som jeg ikke må nævne. Og vi skulle møde dig allerede klokken 5:30. Det i sig selv er jo ikke noget problem, men jeg skulle tidligere op end normalt. Og så stod jeg op 8 timer, hvor man jo så får alle mulige... altså så får du, så skal du gå derover, så skal du gå derover, og så bliver der taget... Altså bliver, scenen bliver taget om hele tiden. Jeg er fuldstændig fascineret af, at vi er jo så... selve det der clue er vel på 40 mennesker med de professionelle skuespillere, så var vi vel en 50 statister. Og jeg er helt fascineret af, hvordan der skal et kolossalt teamarbejde for bare at skyde 1 minut eller 2 minutter, for at det sidder lige i skabet. Det var jo monster regnvejr, så jeg er ikke vant til at så være ude 8 timer. Og da jeg så kørte derfra, så var min krop, den var bare mørbanket af at have været i regn og sol og blæst. Og, ja. Men jeg kom sådan til at så tænke på, om du er klar over den rolle, du spiller i dit eget liv. Om du er klar over de statister, som du har i dit liv. Fordi vi har nogle statister, som vi prøver på at så ændre hele tiden, sådan så de kommer til at opføre sig sådan, som der er. Sådan som vi har et billede inde i vores hoved af, hvordan skuespillet eller livet skal være. Og jo mere at du kan blive opmærksom på, jeg ved ikke om du kender det her, eller det, om du nikker genkendende til det, men jeg ved i hvert fald nogen, hvor jeg sådan prøver at irettesætte eller sige, ja, jeg gør lige sådan og sådan. Men det er jo ikke i tråd med dem. Og de er ikke klar over, hvad det er for en agenda, jeg har. Det er først, når jeg kan fortælle min agenda, at det kan begynde at blive anderledes. Fordi så kan jeg begynde at lægge mærke til, hvad er det for nogle statister, jeg har i mit liv. Og hvis jeg vil have, at de skal ændre sig, jamen, så må jeg jo sige det højt. Og der tænkte jeg på, om du måske der har set den her film. En ny dag gryer. En helt fantastisk film om en mand, der står op hver morgen, og så er scenen og akten det samme. Og det bliver der ved. Det går et stykke tid, inden han finder ud af, at alle opfører sig lige nøjagtigt på den måde, som de gjorde dagen i forvejen. Og først da han begyndte, eller da han ændrer sig, så sker der så noget med de mennesker omkring ham, og så bliver den næste dag i liv. Så jeg ved ikke, om du lever en rutine, eller du gør det, som du hele tiden har gjort. Fordi så får vi jo det, vi altid har fået. Ja, det var lidt her fra mig, hvor jeg har gået de 10.000 skridt. Det er uge 16, dag 4, og jeg er helt mørbanket. Ja, sådan kan det også være. Hej hej.